Hej og velkommen til den her YouTube-video. I dag jeg har jeg lavet en efterspørgsel-video og skrive hvem væk, skrive alt muligt og læse jeres kommentarer. Så det starter jeg med at gøre. Og lige om, lige så se. Og ja, en venner han sagde, beklager, jeg kan ikke snakke det nu, men jeg går live, når jeg kan. Og det her, det er ham. Okay. Han hedder. Og han tager ikke. Men ja, så skal bare snakke. Og det er det en af mine bamser, eller min storsøster, min lille søsters bamser. Kan ikke snakke det endnu? Jo, jeg er live. Okay, jeg skal nok kigge. Okay, okay. Og det her, det er en af mine bamser. Og det her, det er en. Endnu en af mine bamser. Det er faktisk en af mine bamser. Jeg har ret sådan her blød. Kan du sige hej? Hej. Og ja.